Og lige nøjagtigt det, du siger der, altså ser man det, man ser, er det troværdigt det, man ser, er det originalt og kreativt? Det er faktisk det, vores næste taler, Peter Thornby, skal, skal, skal op på talerstolen og tale om i forhold til det ophavsretlige originalitetskrav. Ser man det, man ser, og er det, man ser, originalt og kreativt? Værsgo. Tak for invitationen, og tak for de meget pæne opmærksomme ord om fotografi, som blev indlægt, som det her symposium er blevet indledt med. Jeg er fotograf. Jeg er først og fremmest til daglig fotograf, men jeg er også en meget mange andre ting, og det er fordi, jeg har valgt at engagere mig dybt og alvorligt i spørgsmål om, om rettigheder. Jeg har fået opgaven at prøve at fortælle, hvor høj er værkshøjden på fotografi. Jamen, jeg kunne gøre det meget kort, fordi hvis man kigger sådan i juraen, og jeg er bestemt ikke jurist, men jeg har der nogen, jeg har kunnet spørge, så er der for fotografi ingen sager om værkshøjde, og så kunne jeg slutte her. Øh, men så nemt er det ikke. Øh, der er i dag så mange billeder er i spil, der er så mange synspunkter, og billeder er gode eller dårlige. Så jeg vil starte med ligesom at prøve at føre ind i den verden, jeg kommer fra, som handler om fotografi. Der er øh, to fotografiske skoler, der er det tilrettelagte fotografi, og så er det det objektive fotografi. Det objektive fotografi, det er det, som man siger, det er det, som Måns fortalte om, det er det, man ikke piller ved. Det er det, der registrerer virkeligheden, som den er, og sådan, som vi skal kunne genkende den igen, når vi enten er på billedet, eller senere, når man forsker, så ved man, at det her Det er altså en virkelighed, der er registreret. Det er troværdigheden, vi taler om her. Det andet er smukke billeder til retlagt. der er stejlet, der har gjort ting og sager. Reklame, illustrationer, og informationer, og portræt, det er alt sammen til retlagt fotografi. Når man laver øh, til retlagt fotografi, så handler det om en række valg, som er med til ligesom at sætte en højde på, at det her det handler altså ikke bare om at trykke på en knap. Der er medvirkende, der er materialer, der er lyssætning. Man skal underbygge sit budskab med forskellige former for, for teknikker. Der er dybdeskarphed, og der er kameras placering, og der er stedet, man gør det, og alle de her ting. Og så er der det, man gør bagefter i computeren. Alt det, det er øh, fotografi, som er tilrettelagt. Så har vi pressefoto. Pressefoto, det er et spørgsmål om at fange et øjeblik, at aflæse en begivenhed, se øjeblikket, splitsekundet, hvor summen af erfaring og viden omsættes til et billede. Der bliver godt nok kun trykket på knappen et øjeblik, men det øjeblik, det er det, vi husker. Det ene billede, det som er længst væk, det, har brændt sig ind i hjernen på mig fra den gang. Det andet at er et fuldstændig lidt ligegyldigt billede i forhold til det, men det er det samme, det er øjeblikket, det er sådan, som det er set, da det sker, og det er fotograferet netop med og brugt her, fordi det er jo to modsætninger, en helt almindelig dum hverdag, spar mig for min parkeringsbøde og ham, der mister livet. Det er noget af det, som de historier, presfotografi fortæller. Så er der tilrettelagte Undskyld, reportage og billedfortællinger. Også her øh, er der en lang række valg, man gør. Øh, man vælger sin historie, man bearbejder den, man får den sat i scene, og så laver man for eksempel her, at en billede ser om den kraftige herre, som øh, gør noget for at få øh, lidt færre kilo på vommen. Og det er så en billedfortælling, hvor og igen er truffet en række valg, og hvor man ikke kan sige andet end her at tale om så meget kreativitet, så det vil være svært at komme udenom og sige, at der er værktøjde. Og så er der alle de andre. Vi har set lidt af det i den indledende film. Det er alt det, som tonser rundt på Facebook. Og jeg vil påstå, at uanset hvad mange siger, så er det mere end at trykke på en knap. At lave fotografi, det er en samlet sum af en række kreative valg og forskellige grader af færdigheder til at omsætte kreativiteten via kameraer, objektiver, brændvidder, dybteskarphed og ikke mindst i billedsoftware, når man øh, når billederne senere bearbejdes. Der er et entydigt pejlemærke for værktøj, det er om fotografen er professionel. Men øh, både i en analog og en digital verden, der har mulighederne for at opfylde kravene til en indsats, øh, der giver værktøjet ikke alene været forberedt de professionelle. For langt de fleste billeder, de laves ikke af professionelle i dag. Og det vil være rimelig formålet, at formode, at meget af det, der ligger bag den proces, det er noget, der gør, at der må være en værkshøjde hos de mennesker, til de mennesker, som løfter billedet ind i opholdsrelatslovens paragraf 1, og siger, at det her det er fotografiske værker. Man komponerer. Ja, det kan godt være, at det ikke tager så lang tid, man vælger øjeblikket. I ved det, når I børnene sidder stille, ret jer ind, gør et eller andet. Og i stigende grad, så er også processerne, der ligger bagefter. I ved, hvor nemt det er med billedsort. Det er dem, der arbejder med laver noget med billeder en gang imellem. Man kan hurtigt lave dem sjove, morsomme, trække dem ud og lave et eller andet. Det er kreative valg, man gør sig. Det kan godt være, at den kreative proces ikke er særlig fagligt velfunderet. Og mange af os, der er professionelle fotografer, vi synes, det ligner noget juks. Men i princippet er det en indsats, som efter min opfattelse efter efterlyses, når man snakker om værksøjlen. I mange, mange, mange herrens år, der gik fotografer i ørkenen med fotografiloven. Og først i 1995, så fik vi en plads. Det er den røde der. Øh, i ophavsretslovens kapitel 1, som fotografiske værker. Det var en stor anerkendelse, og øh, man kan sige, at anerkendelsen for øh, mange andre kunstarter, f.eks. maleri, den er kort. Kunstnerens synlige indsats kan være lille, men der bygges på en formodet bagvedliggende kreativ proces, der accepteres som tilstrækkelig. Hyt, Picasso! Men øh, man kunne sige, at døren er bred, men det bør den også være, for værkshøjde har intet med smag at gøre. Det eneste eksempel, vi har sådan rigtig øh, tydeligt på, hvor man siger helt klart, det her, det her skulle ikke værkshøjde. Det var en abe, der havde lavet et maleri. Det blev dømt ud og havde ikke værkshøjde. Siden revisionen af ophavsretsloven 1995, så har en tilsvarende maske, som jeg, ikke den med aben, den anden, været lagt ned over øh, fotografi og man har betragtet fotografi som værker. Med en hovedregel om, at når det var professionelle fotografer, der lavede værkerne, så var der ikke noget at komme efter, så var der værksøjlen. Men hvordan man objektivt sætter en grænse for begrebet fotografiske billeder, som ligger i paragraf 70, det har jeg efterlyst. Det er den lave beskyttelse, det er den, der kun er i 50 år efter optagelse. Derfor så er vi det også legitimt at nogen. Øh, ikke vil betale. Det bliver så en kamp om at betale eller ikke at betale, fordi når man tager billeder ud og giver dem en anden beskyttelse, som er kortere, jamen så ser det, sker vi det. Altså vi har set uh, i nogle eksempler, der har været, at det er godt for dem, der skal betale, hvis man kunne trække værker ud og sige, det her det har ikke værktøj. du skal ikke have penge for det, fordi du har taget det for 51 et halvt år siden. Men det er selvfølgelig skidt for dem, der har lavet billederne. Der er ikke nogen eksempler på, at det er gået sådan. Og det kan jeg godt forstå, på hvordan man vil sætte barnet for, om noget er det ene eller det andet på det niveau. Det har jeg meget svært ved at se. Der er mange gråzoner. Man kan sige, at med det teknologiske samfund, så er der kommet rigtig mange ting, som kunne være ind under det, som man snakker om med den kort beskyttelse. Og det er for eksempel overvågningsbilleder, det er autokamera-billeder, som bliver taget på landeveje, og hvad ved jeg, dem vi får fra politiet med en tjek eller en betalingskort. Øh, vi snakkede før, vi så nogle billeder her i, i filmen. Øh, det er sådan et af den type, man tager. Og der er selvfølgelig, som I kan se, der er, hvornår det er taget og sådan noget. Man siger, det har der ikke nogen værdi, det der. Det er da bare snapshot. Jo, Lyn hurtigt kan det få værdi, for sætter man det ind i den rigtige kontekst, og nogen gør det til, øh, til, til, en værdi for dem selv, så er det svært at se, hvorfor skulle det her så ikke lige pludselig være værktøj. Aftalelicensen. Altså, som fotografer, vi både elsker og hader den. Den giver desværre fratager, eller den giver ikke den fratager os desværre retten til selv i de aftalte licensbestemmelsesordninger, der er, at bestemme eksakt, hvad vores ting må bruges til. Men det er så prisen, fordi øh, der er mulighed for at indgå, når der er mulighed for at indgå aftaler, så kan både vi få penge som fotografer, men brugerne kan også få nem adgang. Og den pris har fotograferne valgt at betale i de omfang, hvor billedkunst har lavet aftalelicenser for eksempel med omkring undervisningen. Og så kan man sige, at licensen, den har gjort det rigtig godt for os, fordi vi slipper for at tage stilling til rigtig mange af de her svære problemstillinger, fordi vi kan ordne det gennem øh, sammensætningen af aftalelicenserne. Og jeg skal slutte med at sige, at jeg skal svare på det spørgsmål, som jeg selv stillede indledningsvis, hvor høj er værkshøjden? Jeg synes, det er en akademisk diskussion om millimeter. Jeg synes, at meget af det, vi ser, jeg har ikke fundet eksempler endnu, hvor man kan sige, det har absolut ingen værkshøjde. Og det er fordi, at det er hjernen, der laver billederne, uanset hvem man er. Tak skal I Peter. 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 Hvis du vil sød og komme herop til os i det bløde, sæt dig ned. Det gik det godt. Ja, ja. Det bliver det tør i munden. Til ja, sidste. det gør man, når man står og snakker så lang tid. Det er også det tætteste, jeg har været på en studentehue. Det har at stå deroppe. Ja, rigtigt. <laughs> og så Nå. kan jeg sige, at Bo og mig har været der. Sådan. Øhm, jeg, altså, du taler om værkshøjde, og i virkeligheden af, siger du jo, at det, den, den vil du faktisk ikke helt gå ind i, som jeg hører dig i virkeligheden. Ja. Ikke? Altså, du taler om stærkasse. Billeder, at det er måske noget af det, man kan sige, det har ingen værkshøjde. Øhm, men kan du ikke lige prøve alligevel så igen at forklare, når man nu ikke kan måle det, øh, hvordan er det så i forhold til ophavsretten, når man nu ikke kan måle øh, det, som, som man kan kalde kunstnerisk værdi? Jamen, jeg, jeg synes, at, at der, hvor du tager et billede og hæver det ind i et kontekst, som vi så før, jamen, så må det jo have værdi at når du bruger billeder, så anerkender man også værdien af billedet for en selv, eller for dem, man henvender sig til med at bruge det billede. Altså billeder, der ligger i skuffen, har jo ingen værdi for nogen. Men når du tager dem ud og bruger dem, og man kan så nogen betragte på Facebook og andre steder, som deres egen lille privat skuffe hvor de har billeder. Og det er sådan et Facebook-billede, der er trukket ud. Ikke? Er du enig i det, Måns? Jeg, jeg, jeg synes faktisk, en rigtig god beskrivelse af, hvornår et billede har værdi, det er, når det bliver brugt. Men skal vi ikke lige prøve at kigge, hvis vi kunne få det billede op, øh, hvor der står ham med tatoveringen, men bare hvor han står i sit, øh, i, sit fuld, i fuld vedgør ved, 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 uh, ved busstopstedet, Der kigger lidt på det, for eksempel. Men det her med, at billede bliver brugt, vil det så sige, at det er nærmest ligegyldigt, hvilket billede, og hvordan det er taget, og hvilken... For ham her, ja. Prøv lige at kigge på det, I to. Er det et værk? Altså... Jamen, sådan som jeg øh, ser det, så synes jeg da et værk, der har truffet et valg. Jeg synes, det er et dårligt billede. Det er smag. <laughs> men jeg synes, det er et værk, der har truffet et valg. Der står en, jeg ser ham, jeg tager billedet, og det synes jeg skulle være godt. Sådan er det også med malere. Jeg vandt et billede på en tombola forleden fra en maler. Og altså, okay. Øh, hvis vi skulle smage, bruge værktøjer og smager og blande det sammen, så vil jeg da sige, der er ingen værktøj, men det er, det er der. Men nu skal det jo ikke blive en akademisk diskussion, men kan man overhovedet tage et billede? <laughs> kan, kan man tage et billede uden at træffe et valg? Nej, det det er også det jeg prøver at sige. Men hvad mener du, Mogens, i forhold til det der billede der og, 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 og ophavsret? Jamen hvis billedet bliver brugt i en sammenhæng, øh, og der er en, øh, og den person der har taget billedet, øh, øh, ser at ser billede bliver brugt i en eller anden sammenhæng, jamen, så har man så har personen selvfølgelig en opholdsret til. Nu har du ikke noget fotonorm på det der, så jeg ved ikke, hvem der har taget det. Men, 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 selvfølgelig har, har, har man, har man det. Så lad os prøve at kigge på de to unge, der sidder og kysser. Øh, fordi det leder meget godt over til den næste oplægsholder, vi skal have. Der sidder to unge mennesker og, og kysser, og man tager et billede, og det er rigtig, rigtig sødt. Øh, og det, som du også var inde på, Mogens Blik, det her med retten til privatliv, retten til det at øh, færdes ude i det fri, uden så at sige at blive dokumenteret i en eller anden handling, eller et eller andet, man gør. Hvordan, øh, hvordan med det? Nu er den her jo lidt, lidt, lidt speciel, for det foregår også i det offentlige rum. Og det er jo sådan, at når man er i det offentlige rum, det er jo noget andet, end når man er i, øh, i, øh, i et privat rum. Øh, så i det offentlige rum har man jo en anden mulighed for at kan tage og, og, og kan fotografere og tage billeder. Øh, fotografen, ja nu ved man jo åbenbart, øh, hvordan for sammenhængen er her, men ved jo ikke nødvendigvis, hvad det er for en sammenhæng. Det, det ved man jo også, når man er i det offentlige rum, jamen så er man et offentligt sted der er mange, der kan se det, man foretager sig i et offentligt rum. Så de der, de er faktisk selv ude om det, hvis nu vi antager, at de er gift med, med nogle andre, end dem, de sidder eller med hinanden? Ja, det er det vil være svært for en, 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 en pressefotograf, som tager nogle, øh, nogle, nogle billeder nogle fejl om at, vide, øh, hvordan det er. Men, men, man skal selvfølgelig også tænke sig om det som pressefotograf. Er det et billede, jeg lige vil bringe det her? Det kunne godt være, at man måske vil bringe noget andet, et andet billede. Uh, igen her skal man også have, have, selvfølgelig have etikken i orden, når man som pressefotograf vælger, om man nu vil bringe det billede eller ej. Uh, det, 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 synes jeg, at man skal. Peter? Jeg vil da ikke kunne lade være at tage det billede. Jeg synes, det er et dejligt billede. Men jeg vil da også, som Måne sige, at, at man skal lige have den etiske ting med. Selvom det hedder sig, at du befinder, når man befinder sig i det offentlige rum, så må man jo acceptere, at man kan risikere at blive fotograferet. Og det er, jo en, det er jo en del af det, altså man skal opføre sig sådan, så man kan være det bekendt, når man kommer hjem til konen.